Hej så alle sammen og velkommen til den her video. Hvis I ikke allerede kender mig, hedder Anna Holm, og det her det er så min Q&A-video. Hvis I gerne vil se mere fra mig og mit rideeventyr, vil I meget gerne gå ind og abonnere på min kanal. De fleste ved nok godt, hvad den her video den går ud på. Det er jo bare Q&A-video. Hvis I ikke ved, hvad en Q&A-video er, det er, hvor jeg spørger jer på TikTok, Instagram, YouTube, om I vil stille mig nogle Q&A-spørgsmål, som er jo bare spørgsmål om mit pony, eller bare sådan spørgsmål-agtigt, og så skal jeg svare på det. Så det er egentlig det, videoen går ud på i dag. Jeg har jo så lavet en Q&A-æske. Den er meget sådan flot findet. Den er meget lille, fordi spørgsmålet kan næsten ikke være, fordi jeg har fået flere spørgsmål, end hvad jeg troede, så jeg er nødt til at stoppe det her sådan, eller stoppe spørgsmålet lidt tidligere, på grund af, fordi ellers vil den her video være mega lang, så jeg tror, jeg ender med at lave en Q&A 2. Så det her det er jo så Q&A 1. Ja, så det her det var lige Q&A-æsken, ja, den er sådan lidt, ja, den står lige her, med spørgsmål, som jeg har spurgt jer på TikTok og Instagram. Jeg har fået mange på TikTok, og også rimelig mange på Instagram, og så har jeg også kopieret dem ud, og så sådan foldet dem, og så har jeg puttet dem ned i æsken her. Så ja, så I må lige ønske, hvis jeg kommer til at snakke rigtig meget, fordi nogle gange kommer jeg til at snakke rigtig meget af det. Men hvis det er sådan de samme spørgsmål, jeg får, fordi jeg har jo prøvet så meget ikke at kigge på spørgsmålene. Så hvis det er nogle af de samme spørgsmål, jeg får, så siger jeg det bare sådan hurtigt, fordi så har jeg jo sådan forklaret det agtigt. Så ja, så jeg håber egentlig bare, at I nåede den her video, og så skal vi bare i gang. Okay, vi ryster den lidt. Okay, jeg tænker det nok. Okay. Det er fordi, jeg glæder mig rigtig meget til den her video, fordi jeg har lavet sådan en liste, som I kan se her, med YouTube-videoer der. Jeg kommer lige til at sådan strege dem ud, for at folk ikke tager mine idéer, uden at give mig kredit til det, fordi at, ja, jeg har jo sådan selv siddet og tænkt, hvad for nogle videoer kan man lægge op på YouTube? Og så bliver jeg sådan lidt inspireret af andre, det er sådan en blanding-agtigt, så det er sådan lidt, ja. Så I får bare lige lov til at se sådan her, altså, ja. Nå, vi skal i gang med den her video, ellers bliver den alt for lang. Så jeg har Q&A, som jeg har sagt en million gange, og så skal vi bare tage spørgsmål om. Okay, nu tror jeg, at jeg ryster den rigtig godt. Okay, I skal kunne se, at vi starter med den her. Jeg putter den lige herom. Ja. Okay, det første spørgsmål, det er TikTok-spørgsmål. Og alle spørgsmål, jeg tager op og svarer på, de kommer til at stå her, eller ja. Hvor end der lige plads, kommer spørgsmålene til at stå. Og så, fordi så kan I sådan se dem, fordi jeg kan bare vise det her, altså, ja, så spørgsmålet kan så stå her, regner jeg med. Og så kan I også se, hvad det er, jeg sidder med lige nu. Okay, DA_Equestrian har spurgt, hvor lang tid har du reddet? Jeg har jo sådan set reddet hele mit liv. Altså sådan, min mor og min far, de har jo altid været sådan hestemennesker, og så har jeg jo egentlig vokset op på den her gård her. Hvis jeg ikke allerede havde fortalt det, bor jeg jo på den her gård her, som I ser i nogle af mine videoer. De her videoer, som I så her, det er jo den gård, jeg bor på, som jeg filmer på. Og jeg kan ikke sidde stille med den, og ja, så jeg bor jo egentlig bare på den her gård, og så har de jo haft købt nogle små Shetlander træpanier, som vi har reddet, og så
nok den, jeg kendte mest til, det er nok de ponyer, jeg har nu, fordi jeg har jo haft sådan, jeg kan i hvert fald huske, at jeg har haft en, der hedder Claus, og en, der hedder Svir, og en, der hedder Snowflake. Altså, det er en lang historie med ponyer, jeg kan næsten ikke huske det, men så jeg har jo sådan set reddet sådan næsten hele mit liv. Altså selvfølgelig ikke, da jeg var blevet født, og da jeg skulle lige lade gå først, og jeg skulle også lige lade snakke, altså. Men sådan set næsten hele mit liv, fordi jeg har jo sådan blevet placeret på en hest eller pony, og så har jeg jo selvfølgelig fået hjælp ved det. Men ja, så det var jo så, hvor længe jeg har reddet til spørgsmål, jeg har svaret på. Dem ligger jeg sådan lige bag min kamera, fordi så kommer jeg ikke til at tage dem sammen igen. Så ja, vi skal videre til næste spørgsmål. Jeg tænker, jeg kan høste rysten. Okay. Der fik jeg da godt nok 2. Er det slet ikke? Okay, det næste spørgsmål er et Insta-spørgsmål, kan jeg se, fordi den er sådan helt rundt. Okay, Sally har spurgt, har du et mesterskabshold? Hvis jeg siger det forkert, så ret mig lige. Jeg er ikke særlig god til at sige sådan noget, så bare lige ret mig, hvis jeg siger det forkert. Og nej, det har jeg ikke. Altså, det kunne være fedt at have et, men nej, jeg har ikke et hold. Næste spørgsmål. Tapper den her som den første, der lå. Ja. Okay, og det er et spørgsmål fra TikTok. Beauty and Basli. Du må lige undskylde, hvis jeg siger dit navn forkert. Jeg kan ikke... Ja, okay. Okay, men spørgsmålet er, det er en yndlingsrace. Min yndlingsrace er helt klart en fjordhest. Eller en Welsh. Altså sådan en Welsh pony. Eller en fjordhest. Fordi jeg elsker fjordhest. Jeg har altid elsket fjordhest. Og så Welsh, de er jo også bare så nuttede. Så helt klart Welsh og fjordhest. Ja. Okay, videre til next spørgsmål. Jeg prøver sådan at holde mig, men det er også for svært sådan, fordi, ja, okay, nu skal vi. Det er min skoletest, og sådan lige her, den, så langt vi ikke. Okay, vi tager den her. Og jeg tror, det er endnu et for TikTok. Så skal vi lige åbne og se. Jeg synes, der er mange for TikTok, jeg tager lige nu. Okay, A og C har stillet mig et spørgsmål. Yndlingsfarve til porcererne. Videre til næsten. Vi tager den her ud. Okay, det er ikke. Okay. Liva har spurgt, hvad er din største drøm på Neptune? Det er helt klart, fordi altså Neptune han bliver 24 lige om lidt. Og det er nok helt klart at komme op og ride en PAI til et C-stævn, og så bare det. Fordi at det går også an på, om han kan holde til det, fordi han har gået. Ja, så hvis vi kan nå det, uden at presse ham for meget, fordi han er jo også gammel, og hvis han ikke kan holde til det, så lader jeg bare være. Men det er helt klart at ride en PAI til et C-stævn bare sådan en gang, og så stopper vi, så grider vi bare lidt hygge. Fordi jeg ved ikke, min drøm har altid bare været at ride på PAI på Neptune, fordi jeg synes bare sådan, PAI, det er ikke sådan, den er sådan mere rolig i forhold til LA'erne. Jeg har ikke noget, jeg rider også LA, og jeg rider også LA3 på Romeo. Eller jeg vil træne i hvert fald, men jeg synes bare, en PAI til Neptune, den passer ham bare i forhold til, hvad han stadigvæk kan. Så jeg ved til næste spørgsmål. Jeg tror, jeg skal mixe dem rundt, fordi jeg får mest de der TikToks spørgsmål. Okay, jeg har en her. Det er en TikTok spørgsmål. Og hvordan jeg ved det, det er fordi, det er sådan, de er lange, og de er sådan foldet-agtige. Okay, skal vi se her. Mia Beck Stephanie. Siger det forkert? Undskyld, hvis jeg siger det forkert. Hvilken race er dine 2 ponyer? Romeo er en Welsh Cup pony, og Neptune er en New Forest. Det til næste spørgsmål. Altså, det er bare tage dem, fordi det blev helt sådan TikTok-spørgsmål.
Okay, din lokalbrunet har spurgt mig. Yndlingssted at ride stævne. PS, elsker dine videoer. Tusind tak. Det betyder meget, at I tager med. Og mit yndlingssted at ride stævne. Det er sådan, jeg har ikke rigtig favorit, fordi altså, sådan, jeg elsker virkelig bare sådan som bil. Det er fordi, sådan, jeg elsker virkelig bare sådan at komme ud til andre stævne, i stedet for at ride et stævne det samme sted. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke sådan... Eller har jeg en favorit? Jeg er så dårlig til sådan noget her. Så må det nok være Ølgod. Ja. Eller Vilhelmsborg. Ølgod eller Vilhelmsborg. Fordi, ja, jeg har jo startet kystmissionen. Vilhelmsborg. Når min mor underviser det op, så stævner så det. Men lige, jeg tager lige på alle spørgsmålene. Så lige Instagram-spørgsmål, det her. Thea har spurgt, drøm med ponyerne. Helt klart Romeo, helt klart at blive kvalificeret, altså sådan til B-stævner, altså blive kvalificeret som B-rytter for Romeo, og så lige ride DM. Ikke DM-hold på grund af, fordi ja, det kan vi ikke rigtig nå rigtigt, og jeg bliver jo 13 lige om lidt. Jeg har fødselsdag den 3. marts, så det er jo, det er jo den her weekend. Eller det er ikke weekend i dag, det er jo onsdag i dag. Men ja, men i den her uge her har jeg fødselsdag den 3. marts. Undskyld da. Og så bliver jeg 13. Og så må jeg jo, når man bliver 13, så må man jo ride 3 pony ud. Så ja, og vi tænker bare, planen er i hvert fald at ride DM. Og så bare komme derop for en fed følelse. Altså, det er ikke fordi, jeg tænkte at være sådan, jeg skal vinde DM-agtigt. Bare sådan, komme op og bare ride, altså bare få den fede følelse-agtigt. Det er nok det, jeg kigger mest efter. Og så Nettoen, det er helt klart at ride en PI. Emma har spurgt mig, har du video af dit første fald? Nej, det har jeg ikke, men jeg kan forklare det. Eller hvad der... Ja, jeg kan forklare det bare lige. Mit første fald var helt sikkert... jeg tror, det var på sådan... Da jeg var helt lille, og så havde vi sådan... Jeg tror, det var en Shetlander. Jeg kan ikke lige huske, om det var på Snowflake eller Sofia. Eller... Vi havde også en anden frække en, jeg kan ikke huske det. Og så var det, jeg kunne ikke redde rundt på den, og så var det lige pludselig en bukkede mig, og så faldt jeg af. Ja. Nå, videre til næste spørgsmål. Sara har skrevet dit yndlingsridemærke. Gælder, altså sådan, nej, fordi jeg tror det er shop. Enten skal det være Le Meu eller Escadron. Le Meu eller Escadron. Ja, det til næste. Okay, hvad er det her for spørgsmål? Jeg tror, det er et introspørgsmål. Okay, Sally har simpelthen stillet mig et spørgsmål mere. Hvornår startede du med at ride? Det har jeg svaret på, da jeg var... det har jeg faktisk ikke svaret på. Det er et andet spørgsmål. Sorry, Sally. Jeg startede helt klart, da jeg var lille mindre. Ja, når jeg er ude til næste spørgsmål. Okay, hvad er det for et spørgsmål? Endnu et spørgsmål. Okay, Sally har simpelthen stillet mig et mere spørgsmål. Hvad hedder dine ponyer? Mit lille hvide pony, han er en træpony, og han hedder Romeo. Og den lidt større pony, brunagtige, han hedder Nettoen. Eller Elmsholm, Nettoen, og så bare Romeo. Ja, det er det næste. Nu kigger jeg lige væk. Ja. Hold op, jeg fik mange. Er der flere i den her? Der er flere. Okay. TikTok-spørgsmål. Hvad er dit mål med ponyerne? Den har jeg svaret på at ride DM på Romeo, og blive kvalificeret som B-rytter, og så ride DM på Romeo, og så med Nettoen ride en PI.
Videre til næste spørgsmål. Okay, det her det er så Instagram. Så jeg lige har stillet mig endnu et spørgsmål. Hvilken ponyer har du? Mener du race eller kans? Okay, jeg siger bare lige begge dele. Romeo er en Welsh Cup pony, og Neptune er en New Forest, og Romeo er en kant 3, og Neptune en kant 1. Spørgsmål. Okay. Hvad er din yndlingsting ved at have dig egen hest? Helt klart, at altså sådan, jeg synes i hvert fald, at man lærer mere end at have egen, end at sådan være på en rideskole. Jeg har aldrig været på en rideskole før, så jeg kan ikke sige noget. Jeg må faktisk heller ikke sige noget, fordi jeg har aldrig været på en rideskole før. Men jeg synes bare, at altså sådan, for eksempel, jeg har lært rigtig meget. Jeg har fået en bedre balance, og ja, altså jeg synes bare, jeg har lært mere end at have egen, end at i hvert fald være på en rideskole. Og det har jeg i hvert fald hørt fra de andre også. Så jeg synes bare, jeg lærer lidt mere at have egen, end at være på rideskole. Men jeg kan ikke sige noget, fordi jeg ved ikke, jeg har aldrig været på en rideskole før, så det er i hvert fald, hvad jeg synes. Det er til næste spørgsmål. Okay. Vi tager den her lidt Insta-spørgsmål. Thea spørger simpelthen næste stævne. Altså som jeg har sagt i nogle af mine videoer, har begge ponyer fået en måned fri for stævner, fordi som jeg sagde i nogle af mine videoer, jeg gider ikke bare ride rundt på dem og bare ride stævner sådan en uge eller hver uge. Så de har fået en månedspausefri for stævner, og så er det meningen, at jeg skal træne til LA3 på Romeo, og så måske LA4, men jeg tror, vi starter med LA3 på Romeo. Og så jeg tror også, det bliver en LA3 eller en LA4 på Neptune. Så ja, men vi har ikke lige bestemt hvor, fordi vi har kigget efter stævner-agtigt, men jeg ved det ikke lige helt, fordi der er jo kun sådan stævner langt væk. Så vi venter lige med at melde os til nogle stævner, eller kigge mere på stævner, når det kommer lidt mere tættere på. Fordi den her weekend, der har jeg jo min fødselsdag den 3. marts, og næste weekend er der hængstercoin. Så ja, men så efter weekenden, hvor der er hængstercoin, så skal jeg jo sådan, så kan jeg tage til stævne igen. Så ja. Men vi ved ikke lige, eller jeg ved i hvert fald ikke lige hvornår, fordi vi har ikke sådan meldt os til noget, eller kigget på noget specielt-agtigt, så ja. Okay, Sally har simpelthen spurgt, hvor gamle er dine ponyer? Romeo er 16 eller 17. Jeg tror han er 16, så bliver han 17. Og Og Neptune, han er 23, og han bliver 24 lige om lidt, så ja. Jeg skal nok lave en video om, når de har fødselsdag bagude. Okay, det er simpelthen et TikTok-spørgsmål. A og C har også fået et spørgsmål. Yndlingsdisciplin. Helt klart spring. Altså, ud af alle discipliner, spring eller sådan terræn. Hvis ikke ved, hvad terræn er, det er sådan et military-agtigt. Men helt klart spring. Jeg er sådan lidt mere fan af spring, end jeg altid bruger spiller, men altså, okay. Det er så næste spørgsmål. Okay, vi tager, hvordan der faldt ned. Okay, Heise har simpelthen spurgt, mål med alle de ponyer, du har haft og har. Dem jeg har haft, det er sådan, da jeg var lidt mindre, det kan jeg ikke helt vise, så det kan jeg ikke svare på. Men dem jeg har, det er helt klart at ride, som jeg sagde før, at ride DM, og så ride en PI på Neptune. Og så, jeg har helt glemt at snakke om Filippa, det var da godt nok sætter der mig. Og så Filippa er helt klart at kunne tage rundt med hende i en langstid, men lige nu holder vi en pause med hende, fordi at hun har haft nogle problemer med maven, på grund af noget hø og noget noget hø vi har fået, som der var virkelig dårligt, fordi der var dem vi forhøjede, de gav os noget, som hun ikke rigtig kunne tåle, så lige nu har hun lidt ondt i maven, som vi venter lige til det bliver lidt varmere, og hun får det lidt bedre, fordi jeg gider ikke bare rundt på hende, når hun har det dårligt, så ja. Yes. Okay, videre til næste spørgsmål. Det her spørgsmål.
Digte har simpelthen spurgt mig. Ja, det er ikke for at lyde sådan ordentligt ironisk, men jeg var ikke sådan sagt sådan seriøst rigtigt. Men du er virkelig sød, og jeg elsker at se dine vlogs på Snapchat. Næste spørgsmål. Et TikTok-spørgsmål. Okay, Discobold har simpelthen spurgt mig, hvad havde du mest ved at ride? Det ved jeg godt nok ikke. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg havde ved at ride. Altså, jo, måske helt klart, når man rider, og så det går så godt, og så er der en person, der rider ind foran en, og så skal man bare starte forfra, og så går det bare virkelig dårligt, fordi at man havde lige fået det til at gå godt. Eller når en, der rider ind i en, men det er selvfølgelig sådan, jeg rider hele tiden ind i folk, så det er jo sådan lidt mig, folk skal efter, fordi jeg kommer hele tiden til at ride ind i folk. Så det er jo sådan lidt, ups. Men ja, det er jo nok helt klart, og ja, hold kamera også. Men det er nok helt klart, altså for eksempel hvis jeg traver uden sadel, eller sådan noget, eller hvis jeg skal ride uden stigbøjler. Jeg kan ikke lide at ride uden stigbøjler, fordi mine ben, de er så dårlige. Ja, det er nok det. Nå, videre til næste spørgsmål. Det er fordi, jeg føler lidt min telefon falder. Okay. Ej, jeg kan ikke åbne den. Okay, Sally har simpelthen spurgt mig, hvor gammel er du? Hvor gammel er jeg? Jeg er 12, og lige om lidt bliver jeg jo 13. Jeg fylder 13 den 3. marts, lige om lidt, som jeg sagde før. Så jeg er egentlig 12, og så lige om lidt fylder jeg 13. Så ja, videre til næste spørgsmål. Den er faktisk ved at være lidt tom nu. Okay, Sofia har simpelthen spurgt næste stævne. Ja, den har jeg så svaret på. Det ved jeg ikke helt endnu. Så ja, den har jeg svaret på. Det spørgsmål. Okay, den her. Sådan her et TikTok-spørgsmål, kan jeg forestille mig. Ja, det var det. Okay, Discobold har simpelthen spurgt mig om værste fald. Den har jeg også svaret på. Men ja, og du må lige undskylde, at jeg kalder det Discobold. Det er fordi, det der står sådan her. Så jeg ved ikke lige, hvad ellers jeg skal kalde det. Så næste spørgsmål. Okay, Discobold har simpelthen spurgt mig, hvad var dit bedste stævne? Det er jo sådan lidt Ølgod-stævnet, der red min første L8, og jeg vandt. Jeg vandt første og tredje plads, selvom Romeo, han var en lille spice. Jeg ved godt, det var det stævne, men altså det var stadig verdens bedste stævne. Jeg kan forestille mig, at det er Sally, der spurgte om et eller andet. Jeg kan ikke åbne dem her. Okay. Sally har simpelthen spurgt, hvornår er dit næste stævne? Det har jeg svaret på, og det ved jeg ikke helt endnu, men ja. Den er ved at være tom nu. Hvor lang tid har jeg brugt? 25 minutter på at snakke. Hold da. Det vil sige, hvis I ikke allerede har lagt mærke til, at jeg har jo bold heroppe. Men jeg tror, det er sådan en time siden, jeg fik bold hernede. Jeg har lige fået bold hernede, så det er derfor, jeg tænkte, at det kunne være en god idé at lave denne video i dag. Fordi det kommer sikkert til at gå mega ondt i morgen, og så kommer jeg sikkert også bare ikke til at snakke. Nå, videre. Okay, Discobold har simpelthen spurgt mig, hvor gammel jeg er. Og jeg er 12. Som jeg startede før, og jeg bliver 13 lige om lidt. Nogen, der synger fødselsdagssang til mig på min fødselsdag. Nå, okay, Digte har simpelthen spurgt mig om mig og Bertram. Og Bertram er hendes pony, og jeg synes, de er fisk gode til at ride. Og da jeg først kendte jer, da jeg først kendte jer, så var jeg sådan, sprang virkelig lavt, og nu springer jeg virkelig højt, så ja. Det er til næste spørgsmål. Okay, jeg tror simpelthen bare det. Okay, Emma har simpelthen spurgt, hvad er din første video på Instagram? Det er godt nok ikke en video, men vi kan godt se video. Ja. Men mit første billede på Instagram, det var helt klart det her. Og så min første video, jeg tror det var den her.
have noget vand? Vil du have noget vand? Vil du have noget vand? Men ja, og det er simpelthen på min gamle profil, men så havde jeg så havde jeg lyst til at lave en profil til begge ponyer. Og så var det lidt mere min springprofil, den blød bare op. Så nu er jeg simpelthen gået over kun til en profil, så hvis I er helt forvirret, og hvis I ikke ved, hvad for en profil jeg måske kigge efter, så det her er altså simpelthen min profil, jeg bruger nu og dagligt, og jeg bruger ikke de andre, fordi den her profil her, den er jo så, eller jeg tror, den har lukket mig ud eller et eller andet, så ved jeg lige. Og så den her profil her, den bruger jeg jo nok mest til at skrive til folk, fordi jeg plejede at poste på den, men nu bliver det lidt mere en all-profil, den her. Så nu bruger jeg altså kun den her, og så dem her, de... Nå, videre til næste spørgsmål. Okay, hvad er det her for spørgsmål? Okay, Malle har simpelthen skrevet, bedste oplevelse inden for ridesporten. Helt klart at være i sporten. Videre til næste spørgsmål. Jeg kommer til at tro. Den kan væk. Okay, Emma har simpelthen spurgt, hvad hed din første pony? Det kan jeg ikke huske, om det var Snowflake, eller... Ja, det kan jeg ikke huske. Men, nej, det er i hvert fald ikke Claus. Ved til næste spørgsmål. Okay, TikTok-spørgsmål. A og C har simpelthen spurgt dit værste stævne. I må ikke have mig Højrigs Rideklub, men det var helt klart, da jeg var til det stævne til springstævne her i oktober, og jeg faldt af i min første runde. Ja, og I tænker sikkert, hvordan faldt du af, Anna? Ja. Lad os bare sige det sådan, at jeg er blevet meget høj. Det kommer lige i mit eget spørgsmål. Jeg er 61 cm, omkring 61, lidt mindre, men nok mest 61, er i hvert fald udmål til. Og i springsiden, der skal jeg have min stigbøjle rigtig højt op, og så på det der tidspunkt kunne jeg ikke rigtig finde ud af at få min stigbøjle ned, altså tage min fod sådan ned i stigbøjlen, så den sad, min fod den sad bare sådan her, altså det her til stigbøjlen, sådan bundagtigt, og så går de der ting der op. Og så sådan, i stedet for at min fod skal sidde sådan lidt mere nedagtigt, sådan træde min stigbøjle lidt mere ned, eller træde min fod lidt mere ned i stigbøjlen, så sådan her, sådan lidt opagtigt. Og så mistede jeg så balancen, fordi så sidder jeg sådan helt vildt op af ham, og så var det i en vending, så var det, jeg gled bare sådan lige så stille langsomt ned, og det var virkelig akavet, fordi jeg kender jo sådan de fleste fra Højrigs af, og de stod jo bare og kiggede på mig, de skrev også stævner, men de hoppede jo også sin pony for at kigge på mig, og det var så virkelig akavet, fordi jeg glad var sådan agtig, og nej, jeg har det ikke på video, vel, jeg er virkelig ked af det af, men jeg har det ikke på video. Og så i min anden runde, der tog jeg simpelthen et bom ned, ja. Så jeg har sådan 2 tilbage. Okay, sidste TikTok-spørgsmål kan jeg gå mig frem til, hvis jeg ikke skal snuge for meget. Okay, The Yellow Rider har simpelthen spurgt mig, hvor mange ponyer har du haft? Altså, hvad dem jeg kan huske, har jeg haft Snowflake, Safira, Claus, og så Romeo sådan et så nok 5. Hvis der var for andre, så undskyld mig, men jeg tror i hvert fald lidt dem, jeg har haft, så ja. Ved til næste spørgsmål. Jeg brugte sådan lidt over en halv time på den her video. Okay, ved til næste spørgsmål. Okay, hvad er det her? Digte har simpelthen spurgt mig min ridning. Amazing. Sidste spørgsmål. Det sidste spørgsmål, everybody. Okay, jeg skal lige have nogle minder. Hvem får så æren at have det sidste spørgsmål? Jeg skal lige åbne. Okay, Sally har fået æren af det sidste spørgsmål. Hvornår startede du på YouTube? Jeg startede... Hvad end der står her. Og så lagde jeg min første video op. Jeg tror sådan næsten et år siden, jeg lagde min første video op. Og det var bare... hvor det var sådan, hvor jeg var ude at springe terræn sammen med Sofia. Hvor jeg var ude at springe terræn for første gang, og ja, det var jo nok som min første video. Og nu kan jeg godt lige gøre den her video lidt længere, bare for at irritere jer alle sammen derude. Og det var bare sådan, hvorfor jeg startede YouTube, og
Det er fordi, de ligger bare sådan her. Nå ja, og hvorfor jeg så startede YouTube, det var fordi, at lige siden jeg har været lille, har det altid været sådan min drøm at være en YouTuber. Da jeg var lille, der havde jeg lavet en YouTube-kanal med min veninde Sif. Og så, så har vi jo bare sådan lagt, hvordan man laver squishies ud af papir og vand. Ja, jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt, men jeg tænker bare, det er noget, jeg bruger at dele, fordi, ja, så hvis nogen af jer, der har set en video, så hallo ikke. Men ja, og det har bare altid været min drøm, lige siden jeg var lille, og bare være en YouTuber, og bare sådan, folk bare virkelig godt kan lide at se mine videoer. Fordi, ja, det er altså bare sådan, ja, når jeg var lille, så sidder jeg altid og ser på sådan nogle virkelig kendte YouTubere, og så har jeg altid været sådan, ej, jeg vil også gerne være sådan en kendt YouTuber-aktiv. Så, ja, så jeg håber en dag, jeg bliver kendt. Det kommer nok aldrig til at ske, men det kunne være fedt. Ja, så det er egentlig derfor, hvorfor jeg startede her på YouTube, og hvornår jeg startede. Nu tror jeg også, jeg skal tage at runde af, fordi det var alle de spørgsmål. Og det tog mig simpelthen 35 minutter, og det er jo så en halv time og 5 minutter. Det tog mig for at svare på alle de her spørgsmål. Så ja, så jeg håber i hvert fald ikke, at den her video den kommer til at blive alt for lang. Og jeg håber ikke, den bliver kedelig, for jeg alle sammen vil sidde og se den, fordi det er jo bare mig, der svarer på alle spørgsmål. Der er nok nogen, der synes, ej, hvor er det kedeligt. Den her video, den snakker hun jo kun i. Der er jo ikke noget ridning, hvor vi kan se den ride. Ja, så hvis I ikke gider at se den her video, så får der bare at se den, altså. Men ja, så det her, det var sådan set alle spørgsmål, som jeg har fået for jer derude, som I selv har stillet. Og så, ja, jeg tror bare, jeg skal tage runden af nu, fordi ellers bliver den her video alt for lang. Så ja, og jeg regner med, at der kommer en Q&A 2, men det kommer nok sådan lidt senere på året, fordi jeg har lige lavet en, og ja, så der kommer rigtig mange andre videoer ud. Så ja, det er sådan en moment, bare sådan. Og den her video af, og så håber I nyt den her video, og så ses vi i min næste. Hej hej!